Se og vurdere ansøgerne. På dashboardet kan du altid se, hvor mange nye ansøgere, der er kommet siden sidste login. For at se de nye ansøgere, klik på Se ansøgere. Her får du et samlet overblik over alle ansøgere på alle jobannoncer. I listen kan du se de vigtigste informationer om ansøgerne, herunder point, egnethed, navn og status. De annoncer, du allerede har læst, er markeret med et flueben i boksen Læst. Har du mange ansøgere, kan det hurtigt komme til at virke overvældende og uoverskueligt, men der er ingen grund til panik. Du søger eller filtrerer bare efter dine behov og ønsker. Her er det kun fantasien, der sætter grænser. Du kan eksempelvis vælge at filtrere efter specifikke jobannoncer. I drop-down-menuen Filtrer jobannonce kan du vælge en specifik jobannonce og på den måde kun se de ansøgere, der har søgt den stilling, der passer til den jobannonce, du har valgt. Hvis du valgte at oprette kvalifikationer, da du oprettede jobannoncen, vil du opleve, at linjen kvalifikationer kommer frem under drop-down-menuen, når du vælger en specifik jobannonce. Hvis du klikker på kvalifikationer, kan du nu specificere din søgning yderligere ved at klikke af i de kvalifikationer, du ønsker ansøgeren har. Læg mærke til, at hver gang du laver ændringer i dine søgekriterier, opdateres det automatisk, så du hele tiden kan se de ansøgere, der passer til din nuværende søgning. Du kan også vælge at bruge fritekstsøgeren. Her søger man som udgangspunkt i de informationer, ansøgeren selv har tastet ind i systemet. Du har også mulighed for at søge de filer, ansøgeren har uploadet, men så skal du huske at klikke af i boksen Søg i filer. Det kan være en fordel, hvis du eksempelvis ønsker at finde de ansøgere, der har taget en bestemt uddannelse, eller måske har arbejdet med et specielt område tidligere. Når du vælger at bruge fritekstsøgeren, sker søgningen først, når du klikker på Søg-knappen. Når du har en liste over de ansøgere, der opfylder de søgekriterier, du har sat op, kan du nu vælge en ansøger ad gangen og se alle de detaljer, der er om ansøgeren. Det sker ved at trykke på personkortet til højre. Når du åbner ansøgerens personkort, kommer alle de detaljer frem, du har om ansøgeren. Herfra kan du også åbne selve ansøgningen og alle de andre filer, ansøgeren har valgt at uploade. Det kunne eksempelvis være et CV eller et uddannelsesbevis. Når du har læst ansøgerens materiale igennem, kan det være, at du gerne vil markere, om ansøgeren er egnet til jobbet eller ej. Hvis du trykker på Ændre egnethed-knappen øverst i skærmbilledet, kan du rankere ansøgeren. Her kan du vælge at sætte din personlige egnethed øverst, eller den endelige egnethed nederst. Den endelige egnethed bruges, hvis I har mere end én person i jeres ansættelsesudvalg. Du kan nu se, at der er valgt en egnethed på ansøgeren. Hvis du går tilbage til oversigten over ansøgere, kan du se, at boksen under egnet nu er markeret med den egnethed, der er valgt.